jeg kan måske godt lide svømning, måske kan du lide heste, måske kan du lide fodbold. Så prøv at tage den passion for det, og så prøv at se, om du kan gøre noget bedre inden for de breddegrader, der er der. Fordi hvis du kan gøre det, så ved jeg bare, at du har en meget større fordel for at kunne gøre det til en succes i sidste ende. Mit navn det er Daniel Johannesen. Jeg er i dag 20 år gammel og kommer her fra Horsens af. Jeg står bag Water.dk og Water.se, hvor vi sælger svømmeudstyr og badetøj online. Min mor hun er tidligere elitesvømmer, og derfor lå det egentlig ret naturligt for mig, at jeg skulle også svømme på en eller anden måde. Og det startede jeg med som 8-9-årig. Nu har jeg kørt Water her i 3 år, og det er desværre ikke så meget, jeg har fået mulighed for at svømme. Men når jeg først rammer vandet, så er det stadig en følelse af at være mig selv og have sådan et frirum, hvor jeg ligesom kan få lov til at tage de her dybe tanker, hvor man ikke bliver forstyrret hele tiden. Hele ideen med Water, det startede egentlig tilbage i februar 2016, hvor jeg jo gennem rigtig mange år tidligere havde været elitesvømmer her i Horsens Svømmeklub. Og vi kom til at snakke efter en svømmetræning om, at vi faktisk syntes, at der manglede en dansk shop, hvor vi ligesom havde det helt store udvalg, og hvor der også var en passion for svømning hos den forretning, vi rent faktisk købte vores ting for. Så det gjorde, at vi dengang faktisk købte alt vores udstyr i udlandet. Det mente vi ikke helt var i orden på en eller anden måde. Der burde kunne gøre noget bedre der. Den her idé om at skabe noget inden for svømning, hvor jeg både kombinerede det her med passionen for svømningen, men også den her passion, jeg havde opbygget for iværksætteri og starte noget op selv, at det kunne jeg ligesom forene på en gang der i Water. Jamen helt overordnet, så har svømningen givet mig en lærdom om, at jeg skal sørge for at koordinere min hverdag. Altså, dengang jeg svømmede de her 7 gange om ugen og gik i gymnasiet samtidig med, der var min dag nærmest bestemt ned på minuttet. Og så har det mest af alt nok også givet mig det her med, at man skulle kæmpe for de ting, man gerne vil opnå. Jeg var aldrig den bedste til at svømme, men jeg kæmpede altid for at blive den bedste. Og da jeg så fandt ud af, at jeg ikke rigtig kunne blive den bedste inden for svømning, så ville jeg hellere bruge mine mange timer i vandet på noget andet noget, hvor jeg kunne se, at jeg kunne blive den bedste. Og det fandt jeg ret hurtigt ud af, at jeg kunne blive med Water, hvor vi i dag også er Danmarks største inden for svømmeudstyr og badetøj. Når jeg kigger lidt bredere end Water, når det ikke bare handler om den her lille forretning, som vi kører her, så ser jeg nogle store ting, vi kan gøre anderledes i dag i forhold til at forebygge det her med at få flere iværksættere. For der er ikke nogen tvivl om, at Danmark de kører på iværksættere, der skaber virksomheder, der skaber arbejdspladser. Og hvis jeg havde siddet der i folkeskolen, hvor jeg startede mit første projekt, der havde jeg aldrig hørt om iværksætteri. Men hvis jeg ikke selv havde opbygget den her interesse for iværksætteriet, så havde jeg aldrig nogensinde kommet ind i det. Og det synes jeg er synd, simpelthen fordi der sidder så mange unge i de her folkeskoler og på gymnasier osv., som virkelig gerne vil prøve at starte noget op, men de ved ikke, hvordan de skal komme dertil. Så derfor har jeg selv haft en stor interesse i at komme ud og holde de her foredrag, der siger, prøv her, jeg startede uden ingenting også. Du kan også godt gøre det, hvis du gerne vil det. Men i sidste ende, så tror jeg også, det gør noget med, at vi kommer ud, og vi får sat det på skoleskemaet, og det bare bliver en normal ting, som bliver sammenholdt med det at gå på en erhvervsskole, det der går på en videregående uddannelse osv., at det også er okay at blive iværksætter. Man skal passe på med ikke at sige, at uddannelse er den eneste rigtige vej at gå. Og i dag, når jeg står her med en gymnasiel uddannelse, der er færdig, og min far han måske presser på for, at jeg starter på en videregående uddannelse, så er det ikke det, jeg brænder for, fordi jeg brænder for det her i stedet for. Og det synes jeg skal være okay. Man har meget den her tilgang med, at man skal have folkeskolen, gymnasiet og videregående uddannelse. Og det synes jeg er lidt åndssvagt på en eller anden måde, fordi at vi skal sgu også ture og gå ud af de her kasser med at sige, at det er den her vej, du skal gå, fordi det er sådan normen er. Der har jeg valgt at gå min egen vej og sige, at jeg tager ikke en videregående uddannelse de næste mange år, fordi det er ikke det, jeg brænder for. Jeg brænder for at drive det her og vokse det kæmpestort. Og hvis det ikke er nok for staten, eller for borgmesteren, eller for statsministeren osv., så ved jeg ikke, hvad der er okay. Selvom det er så lang tid, selvom det ser sort ud, så skal man bare blive ved, fordi i sidste ende, så tror jeg på, at det lykkes. Det er det i hvert fald gjort for mig, og det tror jeg også på, at det gør for mange andre i sidste ende.